Dengang, hvor angriberen Søren Larsen spillede Guitar Hero her i Hudlihud. Måske var det dengang, at Køgedrengen fik ideen til sit nyeste projekt, en landsholdsslagsang. Sammen med sin gymnasiekammerat Lasse Junker indspillede den lange angriber i weekenden en helt ny VM-slager. Vi sad i festival og fik en idé om lad os lave sådan en sang. Altså, nu har vi siddet og hørt på recepten, og en for alle, og set på Svend Gers. Og hørt på ham med hans vilde kommentarer. Jeg har på en eller anden måde nogle gange været misundelig over, at jeg ikke var med til at synge de slagsange, for jeg kunne se, hvor sjovt spillerne havde det. Og det var nøjagtigt den samme fornemmelse, jeg møder her. Det er, at lige så snart de der gamle drenge mødes, så har de det godt sammen. Og de kan godt lide at synge sammen, og jeg kunne godt lide at synge sammen med dem. Med den bas, jeg har, der skal jeg jo bare holde min mund. Det var hårdt til sidst, for vi skulle hoppe af det ene og det andet. Jeg har i hvert fald 3 guldplader derhjemme, og det vil sige, at jeg har 4, for jeg lavede også en i Italien engang. Så det var 4. Jeg regner med, at det bliver nummer 5. Jeg synes, det var god. Rigtig god. Berggren og de gamle, for det var ligesom dem, der startede det. Så det var fantastisk tilbageblik lige pludselig at få. Så skal der synge. Jeg har været med til de fleste, i hvert fald der tilbage i 80'erne. 92 tror jeg ikke, vi fik noget at lave en. Der gik det lidt stærkt. Vi koncentrerede os om at spille fodbold, og så vinde det lille EM der, så der lavede vi ikke nogen sang. Jeg var meget imponeret af vores lille forsanger. Jeg synes, hun sang fantastisk. Det er et kompliment. Det er dejligt. Der er ingen, der troede, vi kunne stable det her på benene, så man skal jo aldrig sige aldrig, man skal turde drømme. Altså med sådan en sang i ryggen, kan du blive stort. Den skal downloades, helt klart. Og nu skal vi ind og spille videre. Ja, det bliver vi nødt til. Ja, fordi drengene, de skal afsted.